fundet alt. Godmorgen. Nu er det første dag, hvor jeg lige prøver at have vlog. Jeg må indrømme, da jeg stod op i morges, det var virkelig ikke det, jeg havde lyst til. Kæft, hvor jeg er træt. Jeg kender ikke det der, man laver nogle jokes og sådan, og det er bare pisse sjovt, og så er man bare sådan, er det egentlig det dagen efter. Anyway, vi sidder i et kryds her i Silkeborg. Vi havde jo en Suzuki, den er vi solgt, så vi købte en Audi. Nu er vi bare i Turbrugsen for at hente en DM landsholdstrøjen. EM landsholdstrøjen, tror jeg. Med Simon Kjær på ryggen. Det var ret vildt, han bare lige fulgte mesteren. Men altså, fair nok, så han sidder lige en pakke og venter på os. Nu køber lige det frokost her. Det er den jo. Den fine. Jeg er lige kommet ud Coop Superbrugsen i Silkeborg på Søtorvet. Og ham foran mig havde lige en lotto-kupon, der ikke virkede eller sådan noget. Jeg så der i 5 minutter. Altså klokken er 8:49. Jeg skulle være på arbejde nu. Men hold nu kæft, mand. Hvor er det noget lortet system. Det er fair nok, at de er lidt sløve. Men så sløve skal de sgu da heller ikke være. Også fordi så ser jeg over i kagekassen, du ved, den bedste. Der hvor alt kagen er. Og så der ser jeg så hen. Og der står vitterligt 5 mennesker i kø, imens at hende, der skal servicere dem. Og bare lige over i vores kasse. Og ikke lave en skid. Hun siger bare lige, hej hvad så, godmorgen. Altså det er virkelig sådan Walking Dead, mand. Det ser mega fedt ud. Så meget. Så er vi kommet ud af bilen. Så der er plads ved huset nummer 7. Så er der typisk plads her i Kulturgården. Eller om bagved musikskolen. Klokken er 9:24. Og vi hygger os. Nu skal jeg ind og arbejde. Godmorgen. Nu står jeg her med min chef, Line Hellerup. Og Line, hvad laver jeg egentlig på arbejde? Ja, du laver jo ingenting, Thomas. Jeg spørger en anden. Vi ses. Nu har jeg været her i cirka 10 minutter. Så er der kaffepause. Og det bliver en iskaffe, som I jo nok kan se. Der er mange, der spørger om, hvordan jeg laver min iskaffe så god. Vi har is med espresso shot. Så tager vi milkshake-mixen. Hælder lige en lille smule i. Man kunne godt fylde helt op, men for at lige spare på nogle af de der kalorier, den bliver meget, meget sød. Og så tager man meget. Men så tager man lige op med lidt mælk, for at det ikke er lige så tungt. Og så smager det også mere kaffe. Og så tager vi lige sådan en ske her. Så rører vi rundt i præcis 30 sekunder. Fordi hvis du rører rundt i længere tid, så når det bliver til smør. Så laver vi en test. God. Nu har Thea så sagt, Thomas, jeg har brug for din hjælp, ellers så dør jeg. Så Thea, hvad skal jeg hjælpe dig med? Hvorfor du altid skal filme nedefra? Eller ikke nogen, der Okay. filme nedefra? Hvad skal jeg hjælpe med? Jeg ser også sådan lidt træls ud i håret. Prøv lige, det er mig, der er fotografisk. Ikke med den attitude i hvert fald. Ja, tak for det. Så nu skal vi være lidt kreative. Fordi vi skal lave om på den til Spirhaven. Men hvad skal jeg? Du skal hjælpe med at tyde de her tegninger, som Rakshan har lavet. Hej Rakshan. Hej Rakshan. Nu skal I møde en af vores kollegaer. Det er Christina. Du skal jo så sige det. Hvad skal jeg sige? Du skal bare lige sige, hej, jeg hedder Christina, jeg arbejder hos nummer 7. Hvad du laver? Hej, jeg hedder Christina. Jeg arbejder i huset nummer 7. Hvad er det, Folk de tænker bare, hvad fuck er det for en arbejdsplads? Jeg fik lige filmet alle opskrifterne. Det må du ikke. Så er vi lige den her. Jeg har allerede fået 3 bud på eBay. Ja, på svampemaden. Jeg siger ikke, at det er den bedste arbejdsplads, men jeg siger bare, at vi får pålægchokolade på vores morgenboller. Jeg har lige været inde ved Carsten. Lige en hyggesnak. Og lige se på noget budget i forhold til noget projekter, jeg lige arbejder lidt på. Nu skal jeg op og have frokost. For jeg er pissesulten. Ja. Jeg sidder her med min sidemarker Louise. Hun så lige den kaffe, jeg lavede. Og hun har noget at sige. Jeg har et tip til dig. Lille smule is. Laver du kaffen? Milkshake. Mælk. Og så masser af is. Smager meget mere kaffe. Hun er fandme klog, hende her Louise. Hun er en af de klogeste mennesker på hus nummer 7.
Ej, men det er et godt tip. Det tager jeg til efterretning. Det kan I jo finde ud af i næste vlog. Hvordan vi gør det her. Det prøver vi. Det her det er også en del af jobbet. Hvad skal vi? Hvad skal vi, Line? Overhovedet ikke. Hvor skal vi hen? Det er blevet plantet om. Nej! Træet er væk. Okay, så det der sker, det er, at Louise, hun har plantet et eller andet helt vildt. Nej, det er Rasmus. Jeg skal ikke tage æren Rasmus for har det plantet her. et eller andet helt vildt. Rasmus, Det er han den har været i her. gang med at så Rasmus har plantet den her. den her. lever. Og hvis vi leger Dr. Pjuskebusk her, så kan vi jo se, det er en egefine. Og et eller andet sted burde den stå der. Line, du er leder, du er ikke plantemand. Så det synes jeg ikke, du skal udtale dig om. Virkelig kommer jordbær. Fordi prøv at se her. Jordbærne. Det er jordbærplanter, får vi at vide herovre fra Christina. Alle blomster. Det her, det er en jordbær. Snack eller whack? Hvad vil I helst? Bønner? Jordbær? Jeg er mere til bønner. Jeg synes faktisk, at det er et ret godt sådan kommunikativt greb på dit arbejde i huset nummer 7. Approved by leader. Mange tak. Så får jeg også lavet et arbejde i dag. Det er skide godt, Thomas. Og den skal herover. Så godt. Den er mega tung, ikke godt, Thomas? Jo, det er den faktisk. Hvad kommer du der med? Bodybuilder Line. Verdens længste blog. Det er gave til dig. Må jeg få den? Den kan jeg ikke have i bilen. Jeg tænkte, du kunne sætte fødderne op på den, når det skriver på måske. Det er meget fedt. Tak for i dag, Line. Tak for i dag, Line. Jeg har en gave til dig på mandag. Er det en fyringssæde? Nej. Så er vi ankommet til Snejbjerg, hvor jeg skal aflevere den pakke her. Oliver, vi har en gave til dig. Ja. Er den ikke flot? Højlund. Rasmus Kjær. Simon Kjær. Det sagde jeg tidligere i min video. Nå? Ja! Tak for den. Ja, så det. Så er vi kommet hjem, og nu skal vi i Føtex og Normal. Vi skal have kattegrus. Og så skal vi hente en trailer, og så skal vi til Lavion Scout i Aarhus. Det er jo sådan, vi bor lige siden af Føtex helt plads her. Og normalt så kommer vi rundt op. Men der er sådan en insiderviden her i Silkeborg, hvis du har boet her i mere end en måned. Og det er sådan, når man går den vej her, så går man jo bag om til alle deres skraldespand. Så hvis man er ude nattur, så kan man bare herop. Så er der lige sådan en kulotteslag. Der er altså ret mange mennesker her, så det er lidt akavet, synes jeg. Så det var nok godt. Influencer. Det her, det er et godt tilbud. Hvad skal du have med? Dem her til Vespa. Mm. Og så tandbørste. Og den her. Og Og det så er lige kiggede jeg lige på dem her. Prøv lige at se. 2 dates. Så er det med Sweet Peach eller Sour Jeg tror, Cola. når de laver så pæne indpakninger, så er det fordi, for at skjule, hvor ulækkert det er. Jeg tror, det smager på dem godt. Jeg tror, det er ulækkert. Tak skal du have. Taste. Man ved, man er blevet en rigtig influencer, når man har sådan her. Her er vores nabo. Det er Tors kebab på pizza. Hold kæft, mand. Og det er bare god mad. Vi kan ikke få nok kød, mig og til. Og det har man jo ikke på huset. Og det er jo også super fint. Men hvis jeg vil have en duo med kø, så skal der kraftedeme være kø i. De har kun lækre smørbrød til virkelig ingen penge. Og jeg siger ikke, at det her det er reklame. Men jeg får da løn fra dem på en eller anden måde. Reklame. Og nu ved jeg godt, at jeg lige sagde reklame før, men jeg laver lige en mere her for huset. Det er fordi, jo flere reklamer jeg laver, jo flere penge sender det. Nå. Men vi bor jo her i Silkeborg nu. Men der er rigtig mange, der ikke ved, hvor vi bor. Så vi har brugt huset nogle 7 skønne kemikværksted til at lave. Her bor Thomas Rask og Thea Lindberg. Ja, du har lavet dem okay. Og så vores gode venner, Lauke og Scout. Okay, Vespa. Okay, hvad skal du smage i dag? Hvad skal vi præsentere? Hun skal smage en Cat pillow. fauna-kram. Det er en kattepude. Nej, den gør hun ikke. Vi laver lige endnu en taste-test her. Fordi til at købe jo de der dadler der i normal. Jeg kan ikke lide dadler, men altså nu skal vi smage på det. Ja, det er True Dates. Det er dem, der står True Gum. Er det ikke smart? Jo. Prøv det. Med peach. Ja. No added sugar. Okay. Det er naturligt sugar. Bare cola. Ej, jeg tror, der var hård på den der. Bare gå ud til det.
Kan du ikke sidde og sige, at jeg spiser hård i min video? Den er god. Inden at jeg tager jer med på vores tur til at hente en trailer og køre bord til Aarhus og hygge i Aarhus, så vil jeg lige tage noget op, fordi jeg har modtaget en hate-besked. Og det her, det er segmentet, jeg kalder Haters Gonna Hate. Og jeg fik simpelthen at vide af en i mine kommentarspor fra min story, at jeg skal gå til talepædagog. Din kommentar er unødvendig. Jeg siger farvel til haters. Farvel. Ja. Så er vi jo her. Ser stærkt ud. Du skal... Har alt muligt lort. Han er Oscar. Original Bang Ding Ling Dennis. Så står vi jo herinde i Mr. Fresh studie. Så er vi jo klar til at indspille en masse bangers. Nu skal vi lige ud og se, hvad Scout her hun har fundet på. Hvad har du fundet på, Scout? Jeg laver pasta. Og Det er ikke så meget endnu. Og lækre grøntsager. Ja. Det er Scout, hun er fra Australien. Like and subscribe to Thomas' channel. Hej igen vloggen. Nu, lad være med igen derovre. Nu sidder vi her i sofaen, ikke, og Lauke? Satan da. Nå, vi skal til at se en video omkring Scouts liv. Hun er sådan en type, der lige laver sådan en video. Det er hende. Han var min venindens liv. Venindens liv. Hun er blevet gift. Tillykke til dig, veninde. Er I lige så der i forstyr? Jamen, det der sker nu, det er, at jeg har fået en dokumentar lavet om mig simpelthen, og den skal vi til at se nu. Fordi så selfish er jeg. Jeg tager bare alt opmærksomhed over til mig selv. Let's go. Mr. Fresh læner sig tilbage. Ja, altså de er jo meget søde mennesker og sådan, men vi er, altså... Ja, men altså Ej, sådan, og så måske det- også bare lige en aften. Ja, Altså sådan, så heller ikke med en dag. jeg er meget glad for, at vi skulle se to videoer. Nej, det er gasvloggen. Og vi har hygget os sindssygt meget her hos Lauke og Scout. Lauke er åbenbart sindssygt dygtig til at mad. Det er 5 dage. Lauke? Nej, Scout var. Men Lauke lavede faktisk en rigtig god smoothie også, så Ja, altså, den sådan, var det også kan vi fucking bare ikke god. tage fra ham. Nej, det kan vi ikke. Men begge dele Og, faktisk super. men det vigtigste i aften, vi blev enige om, vi laver Mr. Fresh snart. 30. maj laver vi, færdiggør vi en sang eller 3, det ved vi ikke. Kommer an på, hvor mange øl vi drikker. Det bliver jo bare sindssygt fedt, mand. Hvis du tør at drømme, hedder det nye album fra Pil, og her var en af singlerne. Så er det jo sådan, at vi skal aflevere traileren her kl. 23 senest, ellers så får vi en bøde på 200. Og det er jo super fint, men når vi er i Aarhus. Nu er den godt. Pisse. Så kører vi fandme. Manifesteringen virker. Manifest your dreams and everything will come to you. Og det var jo egentlig meget spændende, om vi fik en bøde på 200-300 kroner. Det gjorde vi ikke, nej. Tror vi. Så i nu. Det kan godt være, at den kommer, fordi det blev alligevel lige 7 minutter for sent. Og det var altså grundet være Aarhus trafik, så det er jo lidt noget lort. Nu er jeg hjem og redigere den her video her. Spændende. Og nu er jeg færdig med at redigere den her video her. Tak fordi jeg fulgte med. Den blev lige lidt lang. 16 minutter ish. Men det er fedt griner. Det kan godt være, at jeg gør det igen. Men så de der sponsorater der, vi snakker om på stories. Jeg har kun set 2 kroner. Det er springe. Altså jeg sidder og laver et hårdt stykke arbejde her. Sidder og ydmyger mine kollegaer og mig selv og mine venner for jeres underholdning. Så kan jeg da godt lige spytte op med lidt kærlighed. Nå. Like, subscribe and comment. Og sig hvad I synes. Altså ikke fordi at det er det skal handle om. Jeg synes selv det var fucking sjovt at lave.
Men altså, hvis det er ligegyldigt, så er det jo ligegyldigt. Men det er meget fedt lige at få noget input på det. Cool. Så godt.